Danny! Kom her! Kom! Der går 2.500 ind. Jeg går med. Men det var sgu kun en gang, ja. Jeg går all in. Jeg går med. Og dame og konge. 2 par. Dennis, jeg skal nok vende de fucking penge igen. Kan du forstå det? Vi mødes igen. Knap. Hvad så, Dennis? Hvad så, mand? Går det godt? Skide godt. Jeg vandt 10.000 kroner her forleden. Kæft, mand. Du bliver ved. Ja, god stil. Ja. Hvad hedder det? Er du frisk på mere? Har du noget specielt i tankerne? Ja. Der er en turnering her. 40.000 kroner i indskud. Og vinderen tager det hele. 40.000 kroner? Ja. Du kender en, der hedder Harald. Okay. Han kan sætte dig op med nogle penge. Men han skal have sine penge igen, jo. Det er jo klart. Altså, det er jo 30.000 kroner, vi snakker om. Ja. Hvor mange er med? 6 stykker. 6 stykker. Selvfølgelig vinder jeg den så. Men ja, han skal nok få sine penge. Skide godt. Så sætter jeg dig op med Harald. Fedt. Går det ellers godt? Kom med under. Dennis. Sæt dig ned. Hvad så? Jeg har hørt, du snakker om sådan. Ja, jeg skal bruge 30.000. 30 kilo. Det skulle ikke være noget problem. Marco, giv du hen. Er du sikker på, at du vinder? Rimelig sikker. For hvis du ikke afleverer pengene tilbage igen, så ved du godt, hvad der sker. Det bliver sgu spændende. Det må man sige. Ricochet, you take your aim far away.
jeg går lidt nu. with you. Hele lorten. En gang for alle. Jeg er med. 4 konger. Kaldes kongehånd. Roll, straight, flush. Du tog 10.000 med mig, så er det helt igen, mand. Plus 30.000, så kan du træffe med hjertekalor. Og du skulle lige byde 40.000 kroner færdig, mand. Det er lidt lortet over til mig. Hvad så, Dennis? Vandt du? Nej. Hvad? Der var mig. Hvad vil du gøre nu? Hvad med Harald? Fuck Harald. Jeg er lige sådan. Ved du godt, hvem du fucker med, mand? Jeg slår dig ihjel.